Folkebevægelsen mod EU trykker nu for alvor på speederen op til afstemningen om EU-patentdomstol og et valg til EU-parlamentet den 25. maj. Folkebevægelsen siger klart nej til EU-patentdomstolen og vender sig imod, at Danmark afgiver mere magt og suverænitet til Bruxelles. Det er selvfølgelig helvedes afgørende, at vi ikke alene bevarer vores mandater, også får en betydelig fremgang, forhåbentlig så meget, så vi også kan få to mandater. Men det er jo ikke det, det drejer sig om til syvende og sidst. Vi skal have Danmark ud. Og det forudsætter jo... Det forudsætter, at vi kan gøre folk klart, at det koster ingen penge at gå ud af EU. Svært imod. Vi vil kunne tjene på at gå ud af EU. Så giv os den folkeafstemning. Giv os folkeafstemning om EU-medlemskabet. Vi er klar til den debat. Indtil I også er klar til den, så er vi klar til at lave et brag af en valgkamp, hvor at der ikke er en eneste dansker, der vil kunne slippe for at tage stilling til spørgsmålet, skal EU bestemme alt? Nej. Rigtig god valgkamp. Tak. Ved du, hvordan gange vi laver her? Hvor skønt hun er, så er sådan en hotel. Lad os sørge for, at vi ikke skal være alene dernede. Lad os sørge for, at hun tager en anden med. Folkebevægelsen har Rina Ronja Kari, Lave Brock og Ole Nors i spidsen på en tværpolitisk kandidatliste. Til et valgkampstræf den 12. april var der taler fra flere steder. Der var workshops og kulturelle indslag. Der sagde den daværende DA-formand og LO-formand, at i Danmark snækker vi nødderne selv. Og det var også rigtigt en del år fremover, men det er i hvert fald ikke rigtigt mere. EU blander sig meget i vores overenskomster. Det blander sig langt mere, end de fleste ved. Det er sådan, at når der bliver vedtaget nogle EU-direktiver, som vedrører arbejdsmarkedsforhold, så skal de indskrives i vores overenskomster. Og det kan de sige til os, fordi at EU, der skal alting jo være ens. Og det er sådan, hvis ikke vi vil indskrive disse direktiver i vores overenskomster, ja, så skal Folketinget gøre det. EU har indført traktat efter traktat, pakke efter pakke, for langsomt at styre landenes økonomier mere og mere. Og lad os se, hvordan det går med befolkningen. En ud af fire EU-borgere i dag lever i fattigdom. Altså hver fjerde EU-borger lever i fattigdom. Røde Kors, de uddeler mere mad i EU, end de uddeler i Afrika. Det siger noget om konsekvenserne af den nedskæringspolitik, som EU har gennemført. Arbejdsløsheden er eksploderet. Over 26 millioner mennesker er arbejdsløse i EU i dag. Og kig bare på Spanien. Mere end hver anden ung spanier er arbejdsløs. Uden udsigt til at få et arbejde, uden udsigt til at få en ordentlig fremtid. EU-landene var afbildet i fantastiske fine farver. Og landene, som havde forskellige aftaler, var afbildet med hver sin farve. Og så var der nogle hvide pletter på kortet. Svarende til beliggenheden af Norge, Schweiz og Island. Og man kunne da fristes til at tro, at disse tre lande egentlig ikke eksisterede. Men jo, der findes et liv uden for EU. Faktisk et temmelig godt liv. Vi skal ned og se, hvad der foregår. Valgmaterialer blev delt ud til videre transport rundt i Danmark. Du kan kontakte din lokalafdeling for at deltage i spurten frem til valget. Siger, at et af de lande, som faktisk ønsker produktion, eller har noget produktion i deres land, Sydafrika, at de har fortalt den europæiske union, at når den frihandelsaftale, der er med Sydafrika, udløber til næste år, så har man ikke tænkt sig at indgå en ny. Årsagen til det var, at det kostede 250.000 arbejdspladser i løbet af de første to inden for tekstilområdet alene i Sydafrika i løbet af de første par år. Og det er den oplevelse, den synes Sydafrika var for dårligt til, at man ønskede at fortsætte en såkaldt gavebod. Og derfor så har de sagt nej tak til en ny aftale.
De afrikanske øer og afrikanske lande, de har så siddet på hænderne i forhold til de her økonomiske partnerskabsaftaler. Har jeg nægtet at underskrive dem, på trods af, at de faktisk er blevet truet ret voldsomt. De er blevet truet med, at de ikke vil få adgang til de europæiske markeder for deres produkter, hvis de ikke laver sådan en frihandelsaftale. Mandela, kriminelle Mandela. For en stemme, der siger ud af EU, og derfor vil være den ærlige og eneste konsekvente EU-kritiske stemme, er Folkebevægelsen mod EU, liste N, det eneste sted, du kan sætte dit kryds den 25. maj. Du brød dem hver i. Det har frihedskæmper altid gjort. Kukamata Mandela. Så kan man så sige, at SF har jo ændret sig fuldstændig fra at være modstanderparti til i dag at være tilhængerparti. Det, jeg så kan konstatere, det er, at vælgerkorpset, det er altså bare ikke fuldt med. Jeg kiggede lige på en undersøgelse, som Altinget havde lavet her for en måneds tid siden. Og den siger faktisk, at 3/4 af vælgerkorpset, SF's vælgerkorps, de er enten modstandere eller kritikere. Det vil sige, at Margrethe Auken, hun har altså 1/4 af vælgerne i ryggen. Jeg har 3/4 i vælgerne i ryggen. Det er egentlig rimelig godt tilfreds med. Der er brug for nogen til at afsløre EU's asociale og udemokratiske natur. Der er brug for en stærk folkebevægelse i EU-parlamentet. Rigtig god valgkamp. Tak. Som Niels Hausgaard sagde med Vendsen, så kæmper han for jobs i EU, men jeg tror, han har sat et S for meget på. Det er vist mest et job i EU, han er interesseret i at bevare. I den sidste meningsmåling var der 70%, som sagde, ville sige nej til EU, og under 20% ja. Så vil jeg gerne sige, at det er vigtigt, at man opfatter Folkebevægelsen som en tværpolitisk organisation. Og det vil jeg håbe, at så mange som muligt, hvad skal jeg sige, man tænker på at stemme på et bredt udvalg af kandidater, partimæssigt set. Og derfor så håber jeg også, at Folkebevægelsen vil få et kanonvalg, og at vi får 2 nye medlemmer dernede, så at vi kan fortsætte samarbejdet fremover. Så god valg, godt valg. KBNET TV anbefaler alle at stemme på en af liste N's kandidater og til at stemme nej til patentdomstolen. Og vi appellerer til danskernes hukommelse. Hvis vi siger nej, bliver vi spurgt igen. Det gør vi ikke, når vi siger ja. Så træk din lille finger tilbage og sæt et stort kryds ved nej.